Han kan bedre. Og hvad for noget, siger Hvad laver Jørgen? Han ligger min hånd. Ligger han på din hånd? Prøv lige at gøre det i Jørgen. Ja. Jeg går ind. Er du lige kommet hjem fra Canada, Jørgen? Ja. Så får du personlig pleje. Ja. Er Jørgen træt? Jeg går ind. Er Jørgen træt nu? Jeg går ind. Sådan. Sådan, nu går jeg over. Og det er en anden side. Det er den anden side. Ikke fire. Jo, ikke Skal Jørgen ikke have en ren blæ også? Nej. Jo. Nej. Skal han det? Nej. Skal han sove nu, eller hvad? Så. Det er godt. Ja, siger altså. Jeg lige altså. Ja, endelig. Se, det er gejligt. Så pussen læs. Pussen i. Sådan. Jo, og så ligner Jørgen. Du har det. Så. Han er i sengen, så han græder. Jeg går og græder til mor. Prøv lige så her. Der. Nede i den lomme der, nede i hjørnet, der ligger huset. Der ligger der en børnehave. Der ligger der en børnehave. Og der ligger banen. Ja. Nej. Og her ligger der idrætshal. Og her ligger skolen. Det er væk. Og derude ligger der indkøbsting. Og om på den anden side. Klassik. Det er den store vej her. Ja, det er så hej. Jeg ser vejen her. Zoologisk have ligger jo dernede. Nu er du ikke. Ja, det Vi kommer ind på motorvejen. Ja, motorvejen ligger lige på zoologisk. Ikke min hånd. Det skulle jeg nemlig gøre derovre, så. Prøv at se, jeg bor der. Og motorvejen Så er du ikke bange. indkøbsmulighederne er der, og vi bor der. Så er det nu. Det hedder med centralt. Nej. Og det er alligevel ikke inde i Odense. Nej, det skulle være rigtig godt. Men det er sådan en rigtig villa, Hvad hedder den nu? Lille blond. Så skal man lige være. Lille prinsesse. Lille blond. Nej, Sanderumvej. Kan du ind der af til det ned til Sanderumvej? Så Malou, skal du ikke have den der krav af, og så slut for i dag? Lille døgge. Jeg slår på. Har du fået en hockeystav af Jørgen i dag? Er det onkel Jørgen? Nej, det er mig. Nå, ja. Er du ikke glad ved onkel Jørgen? Ja. Så du dig. Græder han? Ja. Når han griner, så græder han. Jørgen, han griner. Malou. Så har jeg kigget kameraet. Det går, fordi hun ved dig. Malou, er Jørgen sød? Nej, det er ikke. Nej, det er Prøv lige at se ikke. der. Det er de Den der der, og så Det er fint, hvordan det er. det er ikke. lige finde ud af, hvad vi Det er ikke Og slut. så gik ked af det. Jeg holder. Jeg Så ked af. er glad. Jeg griner. Jeg er slet ikke ked af det. Du er lille blond. Så synge sang for Jørgen, så. Lille. Hvad skal du synge for Jørgen? Lille klap. Ja, kan du synge det? Pulle band. Bollebop. Lille der. Du er ikke græd mere. Nej, du er ikke græd mere. Du er ikke græd mere. Han griner, men Jeg gør det heller ikke. Så lille blond. Ej, jeg har også en dårlig grin. Så. det her, det skal på YouTube, det her. Jørgen. Ved det. Malou, er Jørgen sød? Nej, den er ikke ked af det. Er han lige ked af det? Græder han? Nej, den gænger. Han hedder Jørgen. Han griner. Onkel Jørgen griner, ikke også? Lille dukke. Lille dukke. Lille dukke.
Siger hun det? Lille skat. Jørgen er jo ikke nogen dukke. Vel, Malou? Jørgen er ikke nogen dukke. Er han en lille basse? Nej, det er en lille døgn. Er en lille dreng. Er han ikke en lille basse? Nej, den er lidt sådan en pige. Er han lidt fin som pige? En pige. Det skal vi se på YouTube. Det er den Jørgen-pige. Jørgen pige. Jørgen er en dreng. Husker han? Jørgen er en dreng, ikke om Malou? Nej, det er en lille pige. Nej, han er en dreng. Nej, det er en lille pige. Han spiller da ishockey, han er en dreng. Kan du give hende en kram, Jørgen? Og så tage hende med ud og lege. Ikke også? Se, du kan faktisk se det lige her. Det er det, der ligger lige her. Ja, jeg kan godt se Nede det. i Og ved den. Ja. det der, det er faktisk en Kan vi gå lille fra bordet? Det er den, jeg arbejder i. Du er ikke. Må jeg gå fra bordet? Prøv at se, det der, det er børnehave. Det samme. Du. Så kan bare lige gå ned ad vejen her. Ned ad den anden der. Det er det der. Hold fast. Nå, det er det der. Nej, jeg pisser. Det mener du ikke. Det er da fedt nok. Det er jo altså Sidder Jørgen. Det er da dejligt. Sidder Jørgen. Sidder Jørgen. Nej, du skal ikke sidde med mig. Jo. Malou. Jeg vil ind og spille. hold nu op, Jørgen. Jørgen, nu skal ud og vaske dig, du bumser over det hele. Mor, vil du ikke hjælpe mig? Jo, han er træt, Malou. Malou, prøv at høre her. Jørgen han er færdig med at spise nu. Nu skal han ud og bade. Ikke? Og Malou skal lade ham gå. Ikke? Så du gå ind til morfar, ikke? Okay? Ja. Så, han kommer også komme med. Så går I ind og leger med Marie og morfar.